Hej og velkommen til min nye vlog. Jeg ved, at det er lang tid, det er lang tid siden, at jeg har lagt noget som helst op, og især noget nyt. Sidste video var jo bare sådan noget, kommer tilbage i september, yay, kommer tilbage i september. Nej, kommer ikke tilbage i september. Projektet i september var noget med, at der skulle laves omkring 31 videoer. Det skulle optages. Der er blevet optaget. Der er blevet lavet noget Munchkin-video, der er den blevet lagt voice-over og alt muligt, hvor man skulle kunne forklare, hvad der brugte i de her videoer, hvis der var lavet nødvendigt. Men så fik jeg mig ikke taget sammen, og jeg fik det gjort, og det blev dumt bare lige én video op. Det skulle have været mange flere, og alt det hækkede, og jeg blev meget stresset. Fordi i august måned, der startede jeg jo en ny arbejde, og jeg begyndte at arbejde hver dag fra kl. 10 til kl. 5. Det er lang tid. Og resultatet var faktisk, at fra 10 til 5 hver eneste dag, der blev jeg ved med hele tiden at møde en eller anden form for kritik fra en af mine kollegaer, og det stressede mig bare helt utroligt. Så jeg gik et eller andet sted ned i fladet, og jeg havde bare ikke lyst til at lave noget som helst. Og det er ved at blive bedre nu. Alting er ikke meget bedre. En anden ting er, at jeg gider heller ikke op til videoer, hvis jeg bare hele tiden skal sidde her og gøre det alene. Fordi man skal hele tiden finde på noget nyt, at snakke om. Jo, jeg kan godt lave en daglig video. Jeg kan godt begynde at fortælle om min dag og sådan noget. Det bliver sådan noget 10 minutter, jeg forklarer alting, der foregår, og så snakker vi om det. Men det bliver nok også bare for meget. Gør det ikke? Man kunne arbejde på det. Lave en ny 30-dages blog eller noget. Men det er også en udfordring til mig selv. Hver dag, og skal have det op og alt sådan ting. Så. Og så bliver det sådan noget med, at man så optager man måske 3 minutter. Så siger man, okay, 5 minutter er det. 5 minutter er det. Det kan man godt. Man kan godt snakke 5 minutter, det er måske 2. I hvert fald de første par dage. Men man skal altid finde noget nyt at snakke om. Man skal tage noget interessant. Hvad foregår der på mit arbejde? Hvad foregår der på mit arbejde? Godt spørgsmål. På mit arbejde, jeg møder kl. 10. Og har fri kl. 3. Så det passer lige med, at jeg kan høre den første time af Monte Carlo. Og så ved jeg, at efter mystiske, magiske Mr. Mox, så kan jeg til ham. Og så gør jeg det, at jeg står op på mit arbejde normalt. Jeg går ind på arbejde. Nede i kælder. Jeg arbejder i Struer, så når jeg står op, så er det kl. 7 om morgenen. Så har jeg altså kun en time, 10 minutter cirka, til at være fuldstændig klar, så skal jeg ud af min dør. Og når jeg så ud af min dør, så er det at komme ned på stationen, vente til præcis kl. 8.36, komme med tog, og så er jeg faktisk først i Struer kl. 9.30. Lige en time, jeg sidder inden for min tog. Og så tager det mig 20 minutter, cirka, at gå hele vejen fra banegården og på arbejde. Så møder jeg på arbejde som en første, lidt for 10 timer før det blev cirka. Hvorefter at jeg går i kælderen, og så kan jeg så se ned i kælderen. Yay! Her er så noget at lave. Her er så ikke noget at lave. Og lige for tiden er der ikke de store lærer. Og så er der musik, og kælderen er lavet. Og der er ikke det store at lave altid. Man kan altså forvente om mandagen, når man møder ind,
så er houseboxes, altså kasser, hvor der er ledninger og eventuelt mikrofoner i. Men de skal simpelthen tjekkes op. Er alle ledninger, er der det rigtige antal af alle ledninger, hvilket er pakket, som jeg har pakket det, er der de rigtige mikrofoner. Hvorefter at jeg så sætter kompisterværk på, og så skriver jeg dem, der er en to. Og så er der mikrofonkasser, som jeg sætter sammen, houseboxes. Så er der stativkasser. Så tjekker jeg dem op, vender alle stativer til mikrofoner. Fuldstændig ens. Så alle stativer vender, som stativkassen, den er tung den ene vej. Det betyder, at så er jeg også nødt til at sætte pisterne på med en pige. Og så bliver det sjovt, når folk skal have sådan en stativkasse uden, fordi nogle gange, så er det en af de kollegaer, der måske ikke er den klogeste fra en klasse, som der godt kunne finde på at vælge og sige, så tager jeg fat i den tunge ende og løfter den heroppe. Så man tager den tunge ende, og det er altså et hele ligestivet og løfter heroppe. I stedet for at tage fat i den lette ende, som jeg løfter en arm. Og så vælter den på plads. Det er ikke mig, der har fået løn for at være der, kan man sige. Ja. Jeg laver ikke hans arbejde. Så hvad fanden. Det er stadigvæk ikke nogen læreplads, og jeg får stadig ikke nogen penge for at være der. Det kan jeg godt beskrive noget med. Men til gengæld, så får jeg meget erfaring med at være der. Og jeg er rigtig glad for at være med opgaver og sådan noget. Det er på mandag, der skal jeg ud på en eller anden efterskole og lave et eller andet sjovt. Så det bliver så spændende. Og ellers så går vi lige meget med, at jeg laver Minecraft. Jeg har en server til at køre konstant med en whitelist, så folk kan logge ind og sige, yeah, vi spiller Minecraft sammen. Og nu er det sådan de fleste, der bruger Minecraft, de finder på det her åndssvage Hamachi. Fuck. Jeg har startet Hamachi, fordi det der sker, når jeg installerer Hamachi, så går den ind og tager 90% af båndbredden i hele 90% af båndbredden, det er ret meget. Og så siger den, midt, det tager jeg, hvor jeg. Så laver den et virtuelt local area network, og så hvad nu hvis jeg ikke bruger det til noget? Hamachi. Så var det jo lettere lige at gå ind i sin router, og så det er faktisk meget, meget lettere end at installere Hamachi. At gå ind i en almindelig Thomson router, og så lige skrive den her port, den går til den her computer. Og kun den her computer. Og den her computer, den har jo med en statisk IP. Så den bliver ved med hele tiden at have den samme IP. Fantastisk god ting. Og så betyder det, at jeg altid kan tage en server, og alle kan altid logge ind præcis på min routers IP-adresse, som der i øvrigt ikke er for alle, men hvis du har lyst til at spille med mig, eller spille på min server, så kan jeg godt måske sende dig IP. Men det finder jeg ikke. Men for Hamachi, det er noget ord. Ellers så spiller jeg med Sofnes. Og det er sjovt. Fordi der er vi altså et par stykker, der sidder og hygger os. Og jeg er kommet ind på Artemis teamspeak.org. Jeg ved ikke helt, hvad det hedder. Men der kan du møde rigtig meget. Der spiller rigtig meget Artemis, som cirka på samme tidspunkter, og det er let at få kontakt med hinanden. Så det var det, vi skal spille Artemis. 6 mennesker, jeg har lavet anledes på det. Der er link. Og så ved jeg ikke rigtig, hvad vi snakker om i dag ellers. Det er udenbart sådan, at det foregår. Hvis der er noget, jeg har glemt, så vil det være det. I morgen,
hvor jeg ikke ønsker en computerpege, så det kan da blive sagt. Men det ser jeg til den tid. Og indtil da.